Klokken er 18. Og velkommen til Digi Pippi TV. Velkommen til Digi Pippi TV. I dag er det den 25. i første. Og et lille shout-out til min ældste lillebror. Han bliver sørme 36 i dag. Tillykke med fødselsdagen, brormand. Nå, men vi går direkte i gang med dagens program. De skønne piger, de har selvfølgelig været ude og lave forskellige videoer, og i dag har vi ikke rigtig noget tema, så der har været lidt frit slag over det hele. Derfor så har Mathilde for eksempel besluttet sig for at lave noget med Snapchat. De fleste af jer kender Snapchat. Men det kan være, at I ikke har styr på alle de dimser og dutter, der er inde i selve appen. Så værsgo, Mathilde. Hej. I dag vil jeg gerne fortælle om en app, jeg tror, de fleste af jer allerede kender. Det er nemlig Snapchat. Det er en app, jeg bruger rigtig meget til at sende små, sjove chats til mine veninder. Og jeg synes, den er rigtig sjov at bruge, fordi i stedet for, at man bare får en sms, så får man også et billede eller en lille video, og jeg synes, det er rigtig hyggeligt, fordi så føler man sig meget tættere på personen, end hvis man bare får sendt en sms. Så jeg synes, det er en super hyggelig måde at kommunikere på, og det er et rigtig godt medie. Og lad os komme i gang. Så Snapchat, det er det her fine lille spøgelsesikon i midten af min skærm. Så jeg klikker på det, og så kommer jeg bare direkte ind til kameraet. Og her blokerer jeg mine fingre lige i øjeblikket. Så jeg tror lige, vi vender kameraet om. Sådan. Hey, nu kan jeg se mig selv. Ja. Her går jeg så ind, hvis jeg vil sende en snap eller bare en besked til en af mine venner. Herude, der ligger mine nye og sendte beskeder. Så kan jeg se, om de er blevet åbnet, og om jeg har fået nye. Hvis jeg har fået en ny video, kommer der et lilla ikon her. Og hvis jeg bare har fået et nyt billede, så kommer der et rødt ikon her. Nu kommer jeg til at trykke. Det herude, det er så historie. Her kan folk lave noget, som hedder min historie, hvor man sender en snap ud. Så ligger den der i 24 timer, og så kan alle dine venner se den. Hvis jeg så går videre her, ligger der Discover Page. Det er nogle små historier fra nogle andre firmaer, som Snapchat så lægger ud. Nu vil jeg så gerne vise jer nogle af de funktioner, Snapchat har, og deres filtre osv. Så det synes jeg bare lige, vi skal komme i gang med. Så når man skal tage et billede, så trykker jeg egentlig bare her. Når jeg så vil have et filter på mit billede, der ligger en masse forskellige farvefiltre og andre ting. Så går jeg bare til siden her. Så er der klokkeslæt, temperatur. Så er der hvor mange kilometer i timen, jeg kører. Okay. Så kan jeg få den i sort-hvid, hvis jeg vil have det. Jeg kan få den et andet filter, som fremhæver farverne, og et andet filter, og et andet filter. Og så er vi tilbage til den normale. Nu vil jeg gerne vise jer en anden form for filter på Snapchat. Det er de her filtre, som kommer, hvis du trykker på dit ansigt. Så kommer der en lille rund knap frem, som du så skal holde inde. Og så kommer der de her filtre. Det er nogle filtre, hvor der så står forskellige ting, du skal gøre. F.eks. åben munden, løft øjenbrynene. Ja, det er ret meget, dem der kommer egentlig. Og så gør den så forskellige ting, så lægger den nogle sjove ting ind over. Det der er med de her filtre, er, at de skifter hver dag. Så hver dag kommer der et nyt, og så er der et af de andre, der bliver kasseret. Nogle gange kan der endda komme flere, og nogle gange ligger de bare i meget længere tid. Så det var alt for den her video om Snapchat. Jeg håber, I lærte noget, og I nu har lyst til at downloade det. Tak fordi I så med. Hej! Når nu I alle sammen er ved at blive så sindssygt dygtige til det her med teknik, det er jo derfor, at Digi Pippi er til, så skal vi også i gang med noget lidt mere skolerelevant. I know, det er måske lidt kedeligt, men på længere sigt kommer jeg til at blive glad for det. Pages er et skriveprogram,
Så hvis du har brug for at skrive en stil, eller lave noter, eller hvad du nu har lyst til at skrive et brev, så er det et rigtig godt sted at starte. Katrine, hun har sat sig for at vise, hvordan det fungerer på hendes Mac. Hej, velkommen til DigiBibi. I dag der skal jeg forklare om appen Pages. Pages er til iOS, og på iPhone og iPad der skal man købe den, men på MacBook der er den gratis, der er den installeret i forvejen. Pages er en app, hvor du kan lave fødselsdagskort, visitkort, CV, brevkort, løbesedler osv. Selvfølgelig kan du også bare tegne fri hånd, hvis det du vil. Så lad os komme i gang. Sådan her ser Pages ud. Og så har vi en masse skabeloner, hvilket er skide smart, som jeg kan vise dig hvorfor her. Her er der til rapporter og standard layout, og her er der til kuverter. Og her er der til visitkort, hvilket er skide smart. Vi burde klikke ind på den. Så kan I se her, der er en skabelon til et visitkort, og hvis man følger stregerne, så bliver de alle sammen lige store, så man skal ikke til at sidde og måle og så videre, hvilket er skide smart, synes jeg. Så er der til CV og til løbesedler og plakater, hvilket jeg også synes er pisse smart. Det viser jeg også for lige om lidt. Min yndlings er personligt den her, som jeg kan se hernede. Det er det smarte. Der er forvejen tegnet af til de der sådan, sedler, man river af, hvis man skal huske nummeret, hvis man nu gerne vil købe cyklen. Så er der til kort, og der er til certifikater, også kaldt diplomer. Og så er der til nyhedsbreve og devise, hvor man også kan lave en elegant brochure, som det så fint hedder. Som man kan se her, det her det er sådan en brochure, man folder. Hvilket også er ret smart, at der er en skabelon til det. Vi går ind og tager en tom side her, og så kan man sagtens sætte nogle tabeller ind, hvis det er det, man har lyst til. Hvis du nu skal lave matematik, du kan sætte diagrammer ind. Der findes også i 2D, og også i en masse forskellige farver, og det findes også i 3D, også i en masse forskellige farver. Så kan du sætte tekst ind, og du kan sætte figurer ind. Vi sætter ind, der er også en masse forskellige farver og former, og jeg tror vi sætter den her ind, og så kan vi tage fat her ved hjørnet til at gøre den større, smallere, bredere osv. Og så ændrer vi lige farven herude til en lidt lysere blå. Og man kan sætte ramme på herude. Vi tager den her. Og man kan sætte skygge på. Så den kan se her. Hvis den gad, sådan der. Bum. Så kommer der noget skygge på. Så kan man sætte refleksion på. Men det bliver jeg forvirret af, så det tager vi af igen. Sådan der. Herude der ændrer du teksten. Så lige noget tekst ind, sådan der. Så bliver det lidt nemmere. Herude der ændrer du stylen, hvordan teksten skal se ud. Vi tager den her. Herude der ændrer du, om den skal være tynd eller bred. Herude ændrer du farven. Så der er masser af forskellige farver, du selv kan klage herude. Vi tager bare lige sort. Herinde der er den avancerede indstillinger. Og her kan du styre, hvor stor teksten skal være. Så der, vi krydser lige den her. Bum, bum, bum. Og så tror jeg, vi skal være hej med dig. Punktum. Skide godt. Så tager vi lige, ikke fordi det betyder noget, men så tager vi lige bare den her mindre. Og så kan vi også flytte teksten på den måde. Vi sætter den her i midten, sådan der. Så har vi fået lavet det. Hvis du er mere i tvivl, så er der den her sådan lille gule knap med et spørgsmålstegn i. Så vi kan se heroppe. Hvis du klikker på den, så kommer der nogle gule bokse frem, som du kan se nu, som også hjælper dig med programmet. Så fik jeg forklaret noget om Pages. Jeg synes Pages er en super fed app, specielt med alle de her skabeloner, du kan bruge. Så skal du ikke starte helt forfra. Så tak fordi du så med i den her video. Jeg håber, vi ses næste gang. Hej hej. Det er ikke rigtig nogen hemmelighed, at jeg er helt vild med billedredigering og videoer og billeder og kunst og alt sådan noget, så længe det er digitalt.
Så derfor så synes jeg også, det er virkelig fedt, at Anna hun har lyst til at teste en app, der hedder Union. Det må du selv bestemme. I hvert fald er det et billedredigeringsprogram, der gør det muligt for dig at sætte flere forskellige billeder sammen. Så her fortæller hun, hvordan du gør. Skål og god fornøjelse. Hej, jeg vil vise, hvordan man bruger appen Union. Union er en app til at lave billeder, eller hvis man skal lægge billeder over hinanden og redigere dem på den måde. Den koster 16 kroner, men hvis man bruger den meget, og den er så god som den er, så synes jeg helt klart, det er det værd. Hvis du har Instagram, kan du eventuelt gå ind på profilen Union App, der viser alle mulige billeder lavet med den her Union App. Og så kan du blive inspireret lidt også. Ja. Men nu vil jeg i hvert fald bare vise, hvordan man bruger appen. Du starter så med at gå ind på din app. Så ser det sådan her ud. Det her, det er alle dine projekter, som du ligesom har været i gang med. De her tre billeder, de er der i forvejen. Som et eksempel på, at du for eksempel kan lave det her. Nogle mennesker, der sejler på nogle skyer. Et barn, der kører i New York, eller sådan noget der-agtigt, men man kan også lave det der, som jeg lige har siddet og lavet. Hvis du så vil lave et nyt projekt, så trykker du så bare her på New Project. Yes. Så kommer du herind. Jeg ved ikke rigtigt, man kan se det, men så står der blank, altså som en transparent baggrund. Hvis vi lige trykker på den, så kommer en transparent. Men nej, det vil vi ikke have, så vi trykker på krydset, så man ikke kan se, men det er lige dernede i hjørnet. Så background, så kan man trykke på en color, så kan man få en color ind som baggrund, og så kan man så trykke på foto, for vi vil meget gerne have et foto. Hvis vi så starter med at tage det her mega skønne billede af mig, det vil vi gerne have, så kan man så få det i nogle forskellige størrelser. Så bare nej, og så trykker jeg fluebenet. Er ikke smuk? Så trykker jeg så på forgrund. Og så kan vi trykke på foto eller color. Trykker så bare på foto. Og så vælger vi det her. Som I ikke lige kan se, men det kommer frem nu. Og dem har jeg selvfølgelig husket at downloade med transparent baggrund. Hvis det var, der ikke var nogen med transparent baggrund, kunne man jo bare lave det selv, som I så før. Sætter jeg et på. Woom. Og så er jeg faktisk færdig. Trykker export. Og så save to camera roll. Yes. Nu vil vi jo gerne lave et nyt projekt. Vil vi ikke? Jo, vi vil. Trykker vi på nyt projekt. Baggrund igen. Kan vi så trykke på foto. Hvor der er, vi jo så kan vælge at putte et vandfald ind som baggrunden. Vi vil ikke have ham der manden med, så dem kan vi lige skære fra. Og trykker vi yes, som er lige hernede, som man nok ikke kan se. Trykker vi på forgrunden. Foto. Der vil vi måske gerne lige have en båd på. Men hov, der var jo allerede baggrund. Så trykker vi på mask. Så kan vi trykke på erase, som er jo det her viskeleder. Trykker vi på den. Kan man hernede og ind på, kan man se om den vil være større eller mindre. Om hvor tydelig den her børste skal være, eller viskeleder skal være. Og vel, hvordan, ja. Og så går jeg ellers bare lige i gang med at fjerne baggrunden. Jeg plejer at gøre mig mere umage ved for eksempel at zoome ind. Hvis der nu var mange detaljer, kan man zoome helt ind. Helt ind, sådan, så alle de små bitte pixels kommer med. Men lige nu behøver det altså ikke være så grundigt. Det er altså blevet en meget grim båd, men det er også lige meget. Trykker på forgrunden, så vi kan styre den her. Og så vil jeg gerne have, at det skal ligne, at den er lige ved at komme ned af vandfaldet. Og så er det sådan set det. Du kan selvfølgelig også trykke på shape, som er sådan noget, hvor det er, at der er et stykke af den, der bliver gennemsigtigt. Eller på et foto, hvor der du kan få det over. Ud.
ude i alt det der shape og tage et foto ud over og sådan noget. Det bliver meget detaljeret. Men som jeg siger, så er det et meget detaljeret program også. Det var ikke så godt, men nu kom jeg altså lige til at slette min den her udenom baggrund. Det var ikke så godt, men jeg lader den bare sidde der. Man kan nemlig kun arbejde med ét billede ad gangen. Så hvis jeg nu gerne vil have et til billede ovenpå, skal jeg sørge for, at jeg ved præcis, at mit billede vil være der. Det vil jeg gerne. Tryk på flatten. Og så er du sikker, fordi du vil ikke kunne lave noget af det her om. Så siger jeg ja. Og så er den sådan her. Og så kan jeg ikke rykke noget rundt på det før. Forgrund. Foto. Så kan jeg sætte et foto ind. Så kan jeg sætte mit foto ind. Så som jeg siger, er det et rigtig godt program. Og den er rigtig god, hvis man nu har en YouTube-kanal, og man skal lave thumbnails til ens videoer, så er den rigtig god at bruge der. Men det var sådan set det. Ja. Der er ikke noget som at tæve ens familie og venner i spil. Og husk at være en god taber og en god vinder og alt det der. Nå, men Mille hun vil rigtig gerne vise jer Trivia Crack. Det er et spil, hvor at man konkurrerer om, hvad man ved, og... Hun er med på den der med, at det er sjovt at tæve ens venner, så se hvordan den fungerer, hvis du ikke allerede kender den. Hej, din pibesager. I dag der vil jeg fortælle om et spil, der hedder Trivia Crack. Og inden I lige får lov til at se, hvad det går ud på, så vil jeg fortælle, at jeg synes, Trivia er et rigtig sjovt og godt spil. Og det er et rigtig sjovt spil mod sine venner, især når man vinder hele tiden. Så ja, lad os bare tage og komme i gang. Okie dokie, så er vi her. Som I ser her, så er det Trivia Crack. Og den trykker vi så på. Og så kommer man herind. Og normalt, hvis man ikke har spillet Trivia før, så vil der ikke være de her to spil i gang. Det er noget, jeg selv har gang i med nogen, jeg kender. Blandt andet Linnea, som også er med i DigiPB. Så, man. Jeg synes bare, vi skal komme i gang. Man starter med her at trykke på... ny spil. Jeg vil så lige sige, at Trivia er et meget dårligt formuleret spil. Sådan. Men vi prøver bare at trykke der. Så kommer man herhen. Så vælger man, hvilket sprog man vil have. Nu vælger vi dansk. Og så kan man vælge her, om man skal spille klassisk eller udfordring. Jeg vil helt klart anbefale klassisk. Det er meget sjovere end udfordring. Og sådan, ja. Og så kan man så vælge, om man vil spille mod nogle sine venner, eller om man vil spille mod nogle tilfældige. Hvis man ikke har nogen venner, så... Så tager man bare tilfældigt, så det gør vi nu. Og så, når man har valgt, så trykker man spil nu. Nu har vi så fået en tilfældig ind, som vi ikke kender. Og nu er det tilfældigvis vores tur. Det gælder ligesom om at få alle de her forskellige karakterer heroppe. Der er de her forskellige. Den her f.eks. underholdning, kunst, sport, historie, videnskab og geografi. Og så er der den her. Den kan jeg lige fortælle om lidt senere. Hernede, der kan I se... Man skal ligesom have fyldt den her ud, for man kan få et afgørende spørgsmål, som giver en karakter. Hvis vi nu siger, at man får fyldt den her helt op, og den måde, man får den fyldt op på, er at svare rigtigt på et spørgsmål, så får man en, svarer rigtigt på et til, så får man en til, og en til, hvis man svarer rigtigt på et til. Når man så har fået det, så kan man vælge mellem nogle kategorier, som kommer her, og så vælger man, om det skulle være geografi, videnskab, historie, sport, ja... og så hvis man svarer rigtigt på det, så får man en af de her. Man skal have en af hver. Og det den her krone gør, det er, at den fylder ligesom bare den her ned op lige med det samme. Sådan, hvis man lander på den. Nu spiller vi bare, det er ikke sikkert, at vi får den der. Det gør vi ikke, men så fylder den helt op, og så får man et afgørende spørgsmål. Nu kan I se her, der fik vi videnskab. Og hvis man nu tænker, åh, noller, jeg gider ikke have videnskab, det er skide dårligt til. Så kan man trykke hernede, hvor man kan få lov til at spinde hjulet igen, hvis man har nogle flere drej. Og hvis man tænker, hvor er det fint, så trykker man bare på den her, hvor der står spil. Og så får man et spørgsmål her, og så er der tid på, så det kunne jeg så godt finde ud af, så klog som jeg er. Så svarer jeg rigtigt, så trykker jeg her på fortsæt, og så kan man få lov til at spinde hjulet igen. Og hvis jeg nu svarer rigtigt på næste spørgsmål, så kan I se, at så er jeg fuldstændig adgang herudover. Så kan I se her, nu har jeg fået fyldt alle dem her op. Så skal jeg vælge her mellem en krone og en udfordring. Man kan kun vælge udfordring, hvis din anden
hvis din modstander også har en sådan en karakter. Så det kan vi ikke lige nu, så vi trykker her på krone. Og så her, som jeg sagde, så skulle man vælge en underholdning. Alle de her forskellige karakterer, og nu vælger jeg underholdning. Og hvilken tegneseriefigur elsker pizza? Okay. Det gør Ninja Turtles. Så kan I se her, nu har jeg vundet en karakter, som er heroppe, og så skal jeg bare have alle de andre også. Så det var faktisk det, jeg vil fortælle nu.